Han møder dig i skov, skider stillingen, gør han ikke? Ja. Der er også en med sjove gangarter. Det betyder at bytte på italiensk. Ja. Hvad betyder det, siger du? Ja, det han lige sagde der. Ja, jeg hørte det ikke. 5 sekunder får de til at bytte. Så er vi i gang med mavebånding og afbånding herovre. Lavoriamo bene con gli appoggi, lavoriamo bene con gli Og der er også en jongleringsøvelse nu her, så han vil med længere hårdt. Spingo e riporto. Spingo e riporto. Bravo. Mettilo su alle ginocchia. So che sei piccolino, ma vai. Det var en kedelig øvelse, bare stå derovre. Dai Brogna, di più, rapido, dobbiamo trasformare il lavoro, dobbiamo trasformare il lavoro, rapido. Ja, nu lige ved at være tid. Så er der bytte igen. Så har vi skidende. Hvad er det, 1 minut de kører? Eller kun 30 sekunder? Jeg har indtil jeg har filmet 2 minutter, så det er 1 minut med pause, ikke? Så er i gang igen. Nu er han... Ja. 1 minut per øvelse med break. Det er med skift, så jeg tror det er 45 sekunder per øvelse, og så... Ui, han er hurtig. Han er hurtig fødder her. Ja, han er meget hurtig. Hvad er ham, der jonglerer over? Hvad fanden er det, han har på øjnene? Nå, det er bare briller. Jeg troede lige, det var et eller andet... Han lavede armbåndene før, jeg har aldrig set sådan en armbånd. Jonglering. Det er jo lige sådan, Så er Det kan herovre. ikke være... hvor mange øvelser er der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ja, det er heller ikke for god ham, der laver rambøjninger lige i øjeblikket derovre. 12, 13, Det er kun, når han kigger ham der. 16, 17, 18, vi er 18 spillere. Så der er 18 øvelser. To af dem er så det samme, ikke? På den pude der. Ja. Og så er der 2 på balancepot. Men altså, du kan godt lave det, med teknik jo, i stedet for at lave det med fysik jo. Du kan jo sagtens have den der inspirerer mig lidt til, at du laver en bane, hvor du går med bolden. Det må jo være teknik, den der var Jo, den der og den der over. Men det er... Det vil ikke være en bil, fordi det er faktisk noget, Der hopper over hæk. Hop. Hop. Og så er der nogle kejler. Så er der squats. Eller, hvad kalder man? Nogle hække. Bum. Har vi ringene? Det har ikke været så længe før, det er... Du ser action. Nej. En stige. Hvad laver på den? Er du imponeret, så?